dag skal vi lave Faxe Kondi barbecue. Og jeg filmer det, fordi drengene vil ikke tro på mig, hvis ikke jeg filmer det. Vi skal have Faxe Kondi kylling i aften. Først man skal bruge barbecue sauce. Man kan få det ud. Der skal bare en god slat til der. Næste man skal bruge, obviously, Faxe Kondi. Skal ikke bruge for meget, bare lige sådan cirka så meget. Så skal vi bruge en lille smule salt, ikke for meget. Der kommer mere salt i senere, nemlig pommes krydderi. Det skal der også lige have et godt drøs af. Sådan der. Og så skal jeg have en af de hemmelige ingredienser. Oregano. Det skal du altid huske i din barbecue sauce. Det glemmer folk. Og så skal det have en halv citron. Hvis der kommer kerner i, så er det sådan livet er. Og så skal vi lige finde med drivjern. Det var der. Så skal det have lidt hvidløg. Ikke for meget. Der er ikke nogen, der kan lide for meget hvidløg. Det var sådan noget, vores forældre gjorde i 90'erne. Det er der ikke nogen, der kan fordrage. Cirka så meget hvidløg, tror jeg. Okay, så skal det røres sammen. Okay, nu ser det sådan noget ud. Lækkert. Nu skal vi have vores kylling. Og nemmest er kylde op i en pose. Man har noget kylling her. Op i en pose. Og en anden pose. Og noget mere kylling. Det er cirka så meget. Og det vi ikke skal bruge, det ryger over en anden pose. Sådan. Husk at vaske fingre. Og så skal vi bare bruge sådan en kylling. Sådan der. Og så tager man en barbecue sauce. Så hælder man en halvdel den der, uden at spilde. Og en halvdel den der, også uden at spilde alt for meget. Og vi stiller lige lidt mere der. Det gik næsten. Og så, når man har fået sin barbecue sauce på sådan en kylling, så skal man bare nuller. Ligesom når man nuller sine boller for at tjekke, om man har fået knuder. Det skal I også huske at gøre. Så er der nuller. Og den her, hvor det kommer udenpå, den kan man jo lige vaske. Det har jeg lige gjort. Sådan der. Så er det sgu klar til senere. Ses.